Hej alle sammen, og det er GTA Gaming her, og vi vil spille GTA 5 igen, og den sidste video blev lidt lort, fordi der var ikke nok læringsplads på min telefon. Så ja, lad os komme i gang, og så værsgo. Hej, så er vi tilbage, og nu vil vi gerne vise, hvordan man tuner en rapid hot ride. Fuck! Sorry! Jeg er ikke særlig god til at køre biler. Så er det godt, jeg har over 18 millioner. Hey, se dig for! Dummer jeg. Nu skulle du Tak for det, min ven. Så giver vi lige fuld gas her. Fuck, den er dårlig til at bremse. Så er det sgu godt, vi skal hen og tune den. Og hvis I hører en stemme i baggrunden, så er det måske bare min mor. Så er vi inde hos tuneren, og nu skal vi til at tune den. Den er grim. Men ja. Men og så ja, vi skal have den tunet som top til to. Ja, top til to. Men Du mangler det der bodywork. Bodywork. Hvor er det? Bodywork. Der. Tak du. Fedt. Det kunne faktisk være fedt på vores bil. Så skal vi ned. Respray, den skal være en anden farve. Skal den ikke være rød? Det passer godt til den. Talk red, black, blue, dark blue. Blå, det er også fedt til den. Den der rød skal den være, skal den? Ja, vi nakker den. Vi nakker den rød! Jeg ved det, jeg lyder lidt åndssvagt. Bare sort der. Det er fedt. Og bare helt rød. Tag den. Bare man kunne lave sådan noget ild på siden af den. Ja, det var fedt. Ja, men mørkerød skal den ikke være det for øverst. Jo, Det ser lidt federe ud. Nej! Turbo, det skal den have. Turbo, den koster ikke særlig meget, så den køber vi. Så skal vi have en hjultype. Hvad synes du, vi skal have, Jonas? Jeg synes, vi skal gå ned på den, der hedder Sport. Hvor er den der? Og så skal vi prøv at gå helt ned i den. Den kunne faktisk se fed ud til den. Ja, skal jeg tage den? Ja, kan vi. Ja. Sådan. Nu er den købt. Så den købt du. Hvilken slags rød skal den have, når det er, at den hjulspiller? Skal den ikke bare have rød? Jo, når den er rød. Du ved, den her bil er rød. Ja. I alle sammen fatter det. Vinduer. Så kommer vi ned til vinduer. Hvad? Så skal vi ned til vinduer. Ja. Der, limo. Den er hissig. Hvis I ved, hvad jeg mener. Så Er vi færdige her, så... Hej, nu... Og vi er tilbage igen. Nu vil vi prøve vores hot knife, som efternavnet på den hedder. Og vi vil køre race mod de her spasseragtige tingster. Så ja, lad os bare begynde. Og bilen er lidt smadret, men fuck det. Bare kør. skal vi se, hvor hurtigt den kan køre. Ja. Vi skal nemlig tjekke, hvor hurtigt den her kan køre. Og hvis nogen af dem, nu er der et godt tip til, hvordan man kan tune den. Hvis nogen af jer derhjemme vil have den her bil op og tune den, så er I godt råd her. Den kører okay hurtigt. Ja, der er også en driftbane lidt længere nede i Los Santos. Der kan man også teste den. Der kan man teste, hvor god den er til at dreje, og hvor god den er til at køre lige ud. Det er den der grus-hestebane-agtige noget, du siger, det er. Ja, den kan man også gøre. Prøv. Så kører vi. Ming, ming, ming.
Ja, vi kører ned ved sådan en kloakagtig tingest, hvor der er bro og alt muligt over. Vi er næsten midt inde i Los Santos. Og hvis nogen af jer har GTA og rigtig gerne vil have den her bil, så er et tip, hvor meget I skal have for, at I kan købe den. Den koster 90.000, så 100.000, hvis det er, at I bruger 10.000 på at tune den. Ej, den koster ikke 100, den koster da ikke 90.000. Jo, den koster... 50.000. Nej, den koster 90.000. Prøv selv at gå ind på internettet. Okay, jeg tror altså, det er 60.000, den koster. Skal vi vædde? Det ved jeg ikke. Der. Ned. Nå, 90. Hvad sagde jeg? Men vores hemmelige base ligger også et sted her i GTA. Den får I at se lidt til sidst. Ja. Og Vi er tilbage lige om lidt.